Hej, I ved nok, hvad jeg skal spille, fordi jeg fik 5 visninger på en video. Slender. Jeg tør simpelthen ikke. Det bliver jeg nødt til. Sådan der. Skal vi ikke sige 10 visninger, så viser jeg min video igen. Så Magnus spiller ikke med i dag. Han kunne desværre ikke komme. Han skulle et eller andet. Jeg aner ikke, hvad han skulle. Sådan der. Så går vi til options. Ja, de er korrekte. Sådan der. Jeg gider ikke at skifte. Ja. Nej, jeg skal ikke finde noget. Jeg har også nogle slender mod, så det bliver helt vildt uhyggeligt, mand. Jeg skal bare tage 100 visninger, så jeg vil vise det. Slender. Okay, den laver helt vildt. Kan jeg ikke forstå? Det bliver faktisk rigtig meget. Okay, godt. I ved, hvad det går ud på. Du skal samle alle 8 sædler. Og du skal bare gå mod det er bedst. Okay, hvorfor gør det? Jeg kender en lille vej hen til huset. Hvorfor gjorde jeg det? Hvis I kan høre det, er det bare nogen, der snakker. Okay, nu er jeg snart hen ved huset. Hvis du går den anden vej, kommer der det der træ der, hvor der også er en sædel. Der er det mest hyggelige hus. Der er huset. Jeg plejer altid at være derinde, så der går jeg ind. Jeg kan ikke sige de der tynder, for der plejer der også. Og så plejer jeg at skrive totalt meget. Okay, 20 visninger, og så spiller jeg Amnesia. Det er rigtigt. Altså, burde de her tynder ikke være? Det er ikke fan. Og hvis man har spillet i mere end 5 minutter og ikke har fundet nogen, så skal han simpelthen komme. Hvad er det der lort? Nej. Ja, det er godt, der er gået 5 minutter. Nej. Er der min ja. Et rør. Når man kommer ud af røret pladsen, der altid er der til så spooky. Jeg vil ikke kalde det spooky, men bare. Jeg er klar til at give jer noget. Nå. What? Var han ikke? Det var helt enkelt fed. Okay, tak. Jo. En seddel, og der står help me. Det er klart. Og jeg kan bare høre på den der melodi, han snart kommer, mand.
Det er bare et spil. Det er et helt almindeligt spil. Det er slet ikke uhyggeligt. Det er bare et spil. Det er bare et spil. Og jeg har også fundet ud af, at den nye opdatering kan bare poppe op lige pludselig. Og jeg skal have 50 visninger før, at jeg laver en opdatering på det her spil. Fordi jeg gider faktisk ikke overbevise for livet. Kom nu. Der er ikke noget spændt snart. Kom nu lige snart. I aner. Hvad laver? Selma! Selma! Sluk lyset, sluk lyset, Frederik. Sluk lyset. Nej. Jeg lever stadig. Okay. Han er væk nu. Han er derovre. Okay. Kom nu. Okay. Det er sindssygt uhyggeligt. Og jeg har kun fundet en sæd. Er det hvad? Nej, det der røg igen, det mener jeg ikke, vel? Han kan teleportere sig nu. Jeg har kun fundet en sæd, mand. Okay. Ikke kig tilbage. Han er der ikke mere. Hvor er nu henne, mand? Helt ærligt, jeg har kun fundet en sæd. Kan du give mig en chance eller sådan noget? Tak, Slender. Du er en god ven. Han er bag mig. Jeg ved, han er bag mig. Nej. Ja, det var alt for i dag. 1 ud af 8, jeg plejer altid kun at finde en. Ja. Jeg vil gerne sige, vi ses næste gang.